Det er fandme de tre der. Så er det kortet ned i der. Det var sgu lige som ikke drej. Og så den ryger også efter vandgraven. Der kan nok gå lidt slag lidt hurtigt. Ja, også sådan. Ja, der kom. Super. Ja, hvis hun bare skal få en 0-runde her, så er hun med i hvert fald. Så bliver hun ikke ringere end nummer 3 i hvert fald. Ja. Godt. 0-runde. Så ser de skifter her. Ja. Det blev Malene Friis Nielsen på Susanna fra Aarhus Rideklub. Tillykke! Vi ønsker naturligvis de placerede ryttere rigtig mange gange tillykke og vil rigtig gerne se en æresrunde på den højre vold.